her hus, det er min mands barndomshjem. Han har boet her, fra han blev født. Han er født op på første sal. Og da min svigermor hun døde, så overtog vi det. Og så opdagede vi så, at det var gået i stykker. Så opdagede vi, at faldstammen var ved at flække. Og så opdagede vi, at gulvet det gyngede rigtig gevaldigt, da vi først begyndte at få nogle ting ud. Og så var vi så nødt til at begynde den store renovation, for at sige det pænt. Vi bestemte os for, at det skulle rettensikres, fordi vores søn han arbejder samme sted som en, der har lavet sådan en kort om, hvor der er radon. Vi ligger åbenbart sådan lige på kanten, at man ikke kan sige, om vi har radon, eller vi ikke har radon. Så vi valgte simpelthen at sige, jamen så skal der radon sikres. Altså fordi nu er vi så langt nede, og det er en god ting at gøre, når nu vi er der. Den løsning, vi har valgt, det er en fuld membranløsning, hvor at der er membran over hele gulvet, det vil sige, det ligger ovenpå isoleringen, altså på det der hvide flamingo, og så kommer det der støbt ovenpå. Man har noget lim, der er i den her isolerløsning, og man har altså det der tape, som man sætter det sammen med, og man har det der sorte tape, som man bruger de steder, hvor at, det ligesom skal nærmest svejse sammen. På den måde forhindrer man, at der kommer radon ind i huset, i hvert fald så meget som det er muligt i et gammelt hus. Jeg er selv i gang med at lægge den her membran, fordi det var så svært for mig at finde en håndværker, som også synes, det var en god idé, og så var det måske bedre, at vi selv lagde den på, fordi vi har hjertet med. Jeg fik selv konstateret kræft for 3 år siden, og det var ikke lungekræft, det var brystcancer. Men da jeg var den første i hele vores familie, der har haft kræft, så måtte det jo komme af noget andet. Og der er rigtig, rigtig mange, der får kræft i dag. Og hvis jeg kan gøre bare et eller andet for at forhindre nogen i at få det, så synes jeg, at det er rigtig, rigtig vigtigt. Jeg vil anbefale, hvis man i hvert fald skal i gang med at lave noget renovation i sit hus, så synes jeg bestemt, at man også skal kigge på radaren, fordi så har du garderet dig.